Hvis vi kigger på sagen, der blev ført mod LTF, det startede med, at der blev nedlagt et midlertidigt forbud mod dem i 2018. Hvad var der gået forud for det her midlertidige forbud mod LTF? Jamen, jo bandekrig i Københavns gader en, en helt vild periode på en 10 år, hvor LTF jo først går i konflikt, væbnet konflikt med Hells Angels om Christiania, hvor det spreder sig til Nørrebro. Og efter at det ligesom stillener af, så begynder LTF jo at udvide på Nørrebro, indtil at de når til Mjølnerparken, hvor Brothers holder til som, som nægter. De vil ikke absorberes i LTF, de vil stadigvæk være Brothers. Og så er der jo pludselig overlappende territorier, hvor der bliver skudt fra hver side, og hvor tilfældige øh, borgere bliver ramt ofte, når vi ser, at de er i bandekonflikt. Altså det, er jo, det er jo egentlig henrettelser, øh, man vil ramme en bestemt person. den her periode øh, op til forbud mod LTF, øh, konflikten med Brothers, der bliver der skudt sådan mere tilfældigt på de andres territorier for at terrorisere og sprede skræk og radsel. Og så er det jo pludselig, at vi er inde der, hvor det er, det er samfundstruende på, på, et nyt niveau. Hvem kalder det samfundstruende? Ja, det, det, det synes jeg, fordi at, det, det, over, altså, det grundloven skal besøge, det, det er jo det demokratiske samfund, i bred forstand er det jo også ro og orden i gaderne, at du kan cykle hen over den røde plads på Nørrebro uden at blive ramt af en tilfældig kugle, som der skete. Altså, den her periode, hvor konflikten med Brothers er på sit højeste, der tærer altså, der, der de sig jo helt utærligt. Altså, politiet hænger i helikopter over Nørrebro, og skyderierne fortsætter. Altså, de er helt uden for pædagogiske rækkevidde og benytter sig af, af, af grov øh, vold på et niveau, vi aldrig har set før. Altså, det tætteste, vi har været på, det var den store nordiske rockerkrig i 90'erne mellem banditers og, og Hell's Angels, men som trods alt det meste af tiden gik målrettet efter hinanden. Så det her med sådan vilkårlige, mere eller mindre vilkårlige skyderier i det offentlige rum, det var et, et helt øh, nyt niveau af trussel mod den offentlige roorden. Er det noget af det, der også fører sig til, det, at der bliver nedlagt et forbud mod dem i 2018? Fordi det var jo især i 2017, det stak helt af. Ikke? Øh, jo, det, det, det er de år, hvor det stikker helt af. Men først og fremmest er det jo fordi, at politiet sætter alt ind på at uh, få arresteret de folk her, der, der går og skyder i gaderne. De ved, at det er A her, der, der er lederen, som man, man sætter alt ind på, uh, hvad, kan vi, hvad kan vi finde på ham? og så kropsvisiterer han på gaden, hvor han ender med at miste temperamentet og, og tro en af betjentene der, og så har vi en til ting på der, altså så man går så målrettet efter dem og indsamler så mange beviser, så til sidst har man så så stor en sag, som man tænker at det her det kan det kan bære ved domstolen.